Nå deraf. Nu skal I bare høre. Der var engang 2 små skovnisser. Skovnisserne, de var meget små. De var faktisk ikke større end en lillefinger. Oven på deres ulede hår, der havde de nogle grønne huer på. Skovnisserne, de boede i en hytte ude i skoven. Oven på taget, der voksede der grønt græs. En dag, der vi skovnisserne på opdagelse. Og de gik ind midt i skoven og hen til det høje bjerg. Hej! Hvem var det? Omme bag ved skovnisserne, der stod der en lille trold. Trolden, han var på størrelse med en tommelfinger. Og han havde en stor, rund næse. Og han havde grønne bukser på med røde seler. Vil I ikke lege med mig? Skovnisserne, de rynkede på næsen. Nej, vi leger altså ikke med trolde, sagde de. Og så løb de glade op ad bjerget. Og trolden, han blev ked af det. Han stod helt alene nede for enden af bjerget. Skovnisserne, de løb op og op, og rundt og rundt, og hurtigere og hurtigere, og hurtigere og hurtigere. Og pludselig, så faldt skovnissedrengen ud over kanten af bjerget. Han hang kun og holdt fast med sine hænder. Hjælp! Hjælp! Råbte han. Men der var ikke nogen til at hjælpe ham. For skovnissepigen, hun var blevet helt stivfrosset, fordi hun var blevet så bange. Er der da ikke nogen, der kan hjælpe mig? Skovnissedrengen, han græd så mange tårer, at tårerne, de faldt hele vejen ned ad bjerget og landede lige oven på troldens hoved. Dryp, dryp, dryp. Hvor kommer det vand fra, sagde trolden. Jeg må hellere undersøge det nærmere. Og så gik trolden op ad bjerget. Op og op. Og rundt og rundt. Og der stod skovnissepigen helt stivfrosset. Og der var skovnissedrengen, og han hang helt ude over kanten af bjerget. Trolden, han skyndte sig hen til skovnissepigen. Vågn op, vågn op! Vi bliver nødt til at redde skovnissedrengen. Skovnissepigen, hun vågnede med et sæt. Her, tag fat i min hale, sagde trolden. Skovnissepigen, hun tog fat i troldens hale. Jeg læner mig ud over kanten og griber fat i skovnissedrengen. Og så lænede han sig ud over kanten og hæv fat i skovnissedrengens hænder. Jeg river dig op på 3. 1, 2, 3. Bum! Skovnissedrengen og trolden, de landede oppe på bjerget, lige midt i alle de røde blomster. Skovnisserne, de var meget glade for, at trolden ville hjælpe dem. Hvordan kan det egentlig være, at du vil hjælpe os, når vi ikke var særlig søde ved dig lige før, sagde skovnisserne. Alle fortjener jo en chance til, sagde trolden. Vi vil altså gerne lege med dig nu, sagde skovnisserne. Og trolden, han blev rigtig glad. Og sammen, der løb de alle 3 ned ad bjerget. Og nede for enden af bjerget, der mødte de en lille menneskedreng. Hej, vil I lege med mig?